me down in this place. And he said to me, nobody wanna see you rise. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you leaving crazy. Drive us up. Det er nemlig helt så forhøvning, så skal man ned og ligge. Så vi skal ned og ligge foran æsken. Vi lægger sådan. Så bliver man liggende indtil høvdingen siger, at man godt må rejse sig op. Og det må I godt. Skal vi lige give den en hånd? Prøv lige at bruge klappet, er I klar? 1, 2, 3. Prøv at se her. Prøv at kigge på en løbning, der er noget, der er gældig. Ja, ja, ja.